Aarhus Universitetscenter Flakkebjerg indgår i et netværk af europæisk afprøvning for Corteva. Vi afprøver vores produkter typisk 10 steder rundt i Europa, og denne her forsøgslokalitet er en af de bærende i Danmark. Hvorfor at det er her, vi udfører vores arbejde? Her på Flakkebjerg udfører vi årligt rigtig mange markforsøg, og det gør vi med alle mulige forskellige ting. En af tingene det er fungicider, det er biologiske midler, det er herbicider, insekticider, alternativ kemi af forskellige slags. Så det er en meget blandet mængde af ting, som vi tester. Her senest er vi i gang med at teste en del biostimulanter, som er jo relativt nyt og som ikke tidligere har været noget, vi har arbejdet med. Men de sidste 2-3 år har vi set en del af de her biostimulanter komme til os og med ønske om, at vi skal prøve at se, om de kan hjælpe til at give en bedre kvælstofoptagelse eller en bedre tørketolerance, kan det være. Typisk kommer biostimulanter til Danmark med en forsøgspakke udviklet under andre geografiske klimater. Og derfor må den testes på dette sted, for at vi kan her udvikle produktet under danske forhold. Det er jo meget vigtigt, at vi er sikre på, at det produktet lover og har vist under andre forhold, er også er eftervisbart i Danmark. Biostimulanter kan jo helt overordnet øge udbyttet under forskellige forhold. Men det er jo fuldstændig afgørende, at hvis man har en biostimulant, der for eksempel virker imod tørke, så skal den jo ikke afprøves på en lokalitet, hvor der er overskud og nedbør. Og således kan vi også sige, at har man en biostimulant, som er mikronæringsstoffer, kræver det jo også, at man har en mangel i det, på det felt, man tester dem på det mikronæringsstof. Produkter, som kan gøre gavn mange steder, er for eksempel vores Blue End-produkt, som arbejder med kvælstoffiksering, og kvælstof er næsten altid et produkt, der giver mere udbytte i det omfang, at det bliver brugt. Vi tester på denne lokalitet, tester vi Kinsito Grow Plus og vores Blue End, som også i andre geografier hedder Nutricia End. Dette produkt bliver brugt og markedsført i Danmark allerede. Vi bruger et bredt spektrum af testfaciliteter. Vi kan sige, at vi kan starte ovenfra, så starter vi med at kan se fra satellitfoto, kan man ofte se forskel, hvordan afgrøden reagerer på biostimulanter. Man kan efterfølgende også se forskel på niveau, hvor man arbejder med droner, og man kan også bruge håndholdte instrumenter, som for eksempel vores Apogee, som vi bruger i Corteva, der er et produkt, der måler på klorofylindhold på bladniveau. Den største interesse har vi jo set især i forhold til de biostimulantprodukter, som kan fixere kvælstof, hvor vi altså har nogle mikroorganismer, som bruger noget af den kvælstof, der er i luften, og giver den til planterne, enten via rodsystemet eller via bladene. Og der har jo især på det tidspunkt, da man så, at gødningspriserne, kvælstofpriserne steg gevaldigt, der blev der jo en øget interesse for at se, om man ved at bruge biostimulanter kunne bruge det, i stedet for at man kunne reducere på kvælstof, den tildelte kvælstofmængde, og så bruge de her biostimulanter. Og det, der er interessant, det er selvfølgelig, om de her midler så også, når vi ser på resultaterne, vil kunne bidrage noget på bundlinjen hos de landmænd, som kommer til at skal bruge dem til sidst. Jeg er Jan Laursen, og jeg arbejder ved Kongeåg Agro og Roskov Maskinstisk. Kongeåg Agro, det er en traditionel planteavl, hvor vi driver 1700 hektar med hvede og byg, majs, raps. Vi står ved en mark ved Rødding i dag, hvor vi er ved at så raps, og dem regner vi med senere hen, at her på senere på efteråret, at der giver vi dem en gang Blue End. Det prøvede vi også sidste år i noget forsøg sammen med Corteva, og det gav 435 kilo ekstra, der hvor vi havde brugt Blue End, kontra der hvor vi ikke havde brugt det. Så det regner vi helt sikkert med, at det vil vi bruge noget mere af i år. Når du anvender Blue End, så anbefaler vi helt klart, at det vil være i efteråret, når rapsen har 4-6 blade. Og det vil være
i sådan en mark som her om cirka en måneds tid. Når du anvender den om efteråret, så vil der være optimale betingelser for, at Blue N trænger ind og etablerer sig i løbet af efteråret, og så vil den være klar allerede fra det tidlige forår til at bidrage til plantens kvælstofforsyning. Og du anvender 333 gram per hektar. Vi synes, det er et interessant produkt, for hvis vi kan hæve vores udbytte og få noget ekstra kvælstof ud af det, så kan vi se, at der er en fremtid i det. Og vi er jo helt sikkert at prøve det i andre afgrøder i år også. Vi har store forventninger til, at vores produkter performer. Det vi ønsker at udvikle, det er jo at kunne beskrive nøjagtigt under hvilke forhold vi skal bruge hvilke produkter. På Cortevas portefølje er der mange hundrede produkter på vej, og det bliver en stor opgave i fremtiden at bestemme sig for, hvilke af dem der skal bruges under danske forhold, og i hvilke afgrøder og i hvilke mængder osv. Vi har set gode resultater og har høje forventninger til vores produkter. Og her på dette sted kan vi sige, arbejder vi specielt med Blue N, som vi i vinterraps, som vi kan se på marken her. Og denne Blue N har gjort det rigtig godt, og vi kan se, at der faktisk er en forgrønnende effekt på afgrøden.